Bare lige her, eller? Ja. Fedt. Op på den. Ja, den fik bare alt, hvad der var på dreje. Ja. Så vi kan have noget dramatisk belysning. Det startede i 2006 i en stue med en lille tromme og så mig på akustisk guitar. Hvor jeg ikke havde spillet musik i 8 år, og så var der en af vores gamle trommeslager, der blev ved med at spørge, om vi ikke skulle lave noget musik, og jeg blev ved med at sige nej, og så en dag sagde jeg, jo, så lad os prøve. Så vi startede ude i hans stue, hvor han havde en lille tromme der, og lidt der, og så havde jeg bare min guitar, og det var bare sådan set, sådan det startede. Så skulle vi jo finde resten, hvis vi skulle lave et band, ikke? God aften, Næstved. Fedt at se jer igen, og det bliver jo sidste gang for vores vedkommende. Vi tænkte, at vi lige kunne lave lidt fællessang her til at starte med. Bare stille og roligt. Skål med jer, Næstved! Vi kan kun sige tak for 12 dejlige år hernede. Det slutter i dag. Og det er dejligt at se så mange, der er dukket op. Og solen skinner. Så skål med jer. Så skal I bare skåle med hele aften, mine damer og herrer. Jeg sidder og kigger på et billede fra 1910. Det forestiller piger. Men det er helt ærligt på, i Folkebjerg Produktion, men det mener, at det er mere i Folkebjerg Produktion. Det er ikke så tydeligt. Og ikke bare der. Det var Leon og mig, der snakkede ude på arbejde en dag, hvor vi snakkede om musik, om at jeg også havde spillet musik i mine yngre dage, hvor han så inviterede mig med ud at spille sammen med ham og en trommeslager i en stue i Sørby. Skal vi bare... Ja. Skal du have lige bort med? Jeg tror faktisk, vi skal have over det. Ja. Jeg skruer på op på det andet. Ja. Så det gør jeg også. Jeg skal have 2 med. Nå, i dagens anledning. Man burde ikke gøre det, hva'? Jamen, der er ikke plads til. Er det ikke right? Yes. Så synes jeg, der foran dig. Lugi. Drenge! Thomas! Hvornår kom jeg i bandet? Hvornår kom jeg i bandet? Ja, jeg er kommet som bongo, halløj, ikke? Cirka 9 år, og jeg startede med at være percussionist, kan jeg huske. Og det, vi var 6 dengang. Ja, og så tror jeg, det er 1,5 år tog det, så var vi 5 jo. Skål af, Thomas. Ja. Som udlændinge, hvad kan man gøre? Den er god. Det er godt med noget til her. Det er pap. Er det ikke fedt? Det er bare mine rest udlændinge. Ja.
Og brækposer. Ja. Så er vi kører klar. Men så kan det kun blive en god dag. Ja. Skal vi slutte? Ja. Har vi lukket? Skal vi have Leon der? Sidste mand lukker, Leon. Jeg lukker. Nu smager sådan noget mere startøl. Ja. Fordi den er lækker. Eller jordkøbet, så er det gravøl. Han er nok for gammel. Nej, det bliver underligt. Hundehuset, det er et meget hyggeligt sted faktisk. Jeg kan lide de mennesker, der kommer derud. Det er meget hyggeligt. Der er festligt stemning. Det er bare utroligt, at man kan fredag efter fredag skrabe så mange mennesker sammen ned på et torv. At det faktisk er et lille værtshus, et kælderværtshus, der skal sørge for, at der er liv i byen. Mange, jeg vil ikke måske kalde det fans, men mange, der har været glade for at komme og opleve os. At det er også, de har kommet for at høre og se spille. Og så har vi sammen haft en oplevelse med dem. Der er altid god stemning dernede. Altså, folk er bare glade, og så er det bare sådan, når man har spillet mange år et sted, så er der mange genganger, og man lærer folk at kende, og det er jo også en del af hyggen, kan man sige. Man får snakket med folk, og de kender en sådan, ikke? Og de synes, det er godt, og vi har altid synes, det var vildt hyggeligt at spille dernede, fordi vi er blevet godt behandlet, og folk er bare i godt humør dernede, ikke? Der er en fest altid dernede, så... Der er en mere her. Så er det dansk, er det ikke? Det er ligesom det der med kok, det er ikke, man er venner om. Bare lad mig drikke. Ja. Ja, det er fedt. Jamen, nu kan der ikke være flere. Der er også noget andet skrald dernede. Og en tom flaske whisky. Ja. Skål og god aften. Jamen, du skal jo tage mig op i din bil. Ja, fordi vi har ikke plads til alle de dåser. Der er kraftigt med flasker over dåser. Næste gang. Sagde du svin? Ja. Sagde du svin? Hold din kæft. Vis mig dine tænder. Nu! Kommer vi. Skål. Ja. Hvornår er du på tog? 40 minutter? Ej, Bobby! Jamen, vi er... Grunden til, at du ikke skal pakke, det er, fordi du skal sørge for fadet til os! Kan du høre? Ja. Bobby! Han siger, at du skal det være, fordi han er til frisøren. Han kan ikke få klippet rundt om det hele. Så kan han lige få fri til at søge op på torvet. Så kan han lige... Han er ved for at ordne næsehår, siger han. Vi ses, når vi har tømt hele træneren, så. Det er rigtig godt, at ses. Martin, så skal du altså lige huske at filme Bobby, fordi nu har han været til frisøren og blevet barberet og alt muligt. Han er bare klar, det kan jeg sige dig. Og han er lidt generet, så han er ikke så meget for at være med til noget, så du går bare efter ham nu, ikke? Ja. Nå, I kommer nok her. Ja, men det gør vi ikke meget længere. Nej, det har jeg forstået. Det er jo både trist og godt for dem, der ikke... Så det er virkelig skrub i dag. Og godt for dem, der ikke kan lide det. Jamen dem, der ikke har energi til at spille. Ja. Se, hvor godt man kører, hvor pænt man kører. Se der. Hvor er det ikke? Kom med, hva'? Ja. Det er som sidst, ikke? Men det var sådan sikkert. Ja. Goddag. Det er nogen, der spiller med mig. Ja, det er nok. I Odder sidder vi nu. Bestilte du en eller andet? Jamen, det var fordi, jeg lige var noget klar med, så fik jeg det. Det var heldigt. Var det ikke heldigt? Er du på cykel i dag? Nej, jeg har bilen i øveren, og hvis det går helt skævt, du ved, så lærer en tår af bilen. Kæresten kommer også, så må man lige prøve lige at slappe lidt af, ikke? Ja, det er det. Det kan vi også. Ja, med det. Men vi snakker om bilen, det var pisse sjovt. Det var pisse sjovt i 4,5, så kom Thomas. Så siger han, jeg spiller guitar. Nej, det er nu værd for helvede, mand. Det er stille over ham. Bare lige sige hej, ikke? Det var for helvede. Og vi har ikke kunnet slippe af mere om tiden, mand. Jeg kom med for 12 år siden. Nu kan jeg ikke lige huske årstallet, men 12 år siden kom jeg med. Ved lidt af et tilfælde, fordi at Farouk, han kendte mig for tidligere, og så manglede de guitarist, og så blev jeg spurgt,
Og så sagde jeg ja. Nej. Så kommer vi ikke til næste år. Jeg spiller kun mundharper og på bagepapir. Ja, badekar. Bagepapir. Jeg har tænkt over det. Jeg synes ikke, det var rigtigt. Jeg synes ikke, det var rigtigt at køre frontlyd, fordi hvis du mangler noget af dig selv, så hiver vi hele lortet op. Du skal have frontlyden. Er det ikke federe, at du har et mix, jeg sender til dig? Nej. Jeg skal have det, der kommer ud dernede i min monitor, fordi så er det federe, så kan jeg styre, hvor højt jeg skal være i forhold til det. Vi kommer ikke til næste år lige. Nej, det er fordi, jeg skal styre i forhold til de andre, hvor høj jeg skal være. På nogle punkter. Bam, blæser, stryger og... Vil det så sige, at jeg skal bare sætte min op på 0 dB og game jeg skal slet ikke styre noget så? Ikke på mig. Jo, du skal bare altid sørge for, at mine er højere end ham. Prøv at se her. Nå, kan I lige flytte jer? Ja. Kom, Barbie. Kom, Barbie. Eller heroppe. Alt hvad der sker hernede i Maton kommer op i min monitor. Alt hvad der sker Ja. Det er det. Men og den her, det er skal bare til mono. Ja, fordi den er ekstern. Men det er fint, så får du bare det. Tak. Så håber vi, det virker. Gør det da. Men du skal ikke komme bagefter. Du er lige så varm som jeg er. Nu skal det bare arbejde, skal det. Kom så i gang, du har ikke tid til at snakke. Kom så. Hey, Faruk. Jeg får trukket. Det er ligesom jeg skal nyde nu, ikke? Nej, jeg skal have den der. Det var til Bobby, kan du ikke lige smide med til Bobby? Er det min? Skal det lige... Skal jeg lige række det hen til? Skru ned! Skru ned for Thomas. Good luck. Han vil også gerne have rigtig meget af min guitar i. Nej, ikke noget den her heller. Ja, det vil han gerne. Rigtig meget. Bare lidt. Så er vi ved at være der alle sammen. Det var jo. Det er fedt. Nu bliver der fest. Kender du historien bag, hvorfor I hedder 411? Absolut ikke. Ja, der florerer mange historier. Jeg har aldrig fået den rigtige, tror jeg. Selvfølgelig er der mange, der tror, at hvem er så den halve, men det er jo ikke 4,5, vi hedder. Det er 4,5. Og hvorfor er I så 5? Det ved man heller ikke. Og på et tidspunkt var vi faktisk 6 mand i bandet, så det, jeg ved ikke, hvorfor den er, som den er. Sagen er, at jeg kender jo Leon og Thomas er barndomsven, og Bobby kender jeg også fra Balkan ting. Ja, vi kender jo hinanden godt, men jeg har aldrig vidst, hvorfor det hedder 4,5 er. Ja. Da vi startede, så skulle vi finde et navn, ligesom alle andre. Og vi sad og bæksede med alle mulige navne, og så synes jeg bare, at alle de navne, vi sådan, kom på, det var sådan lidt for popsmart. Og så var der en i min eks-svigerfamilie, der sagde, at det var min eks-svoger, han sagde, hvorfor hedder ikke noget med mad?
fordi alle sammen er så meget glade, og I æder fandme hele tiden. Hvad med sådan noget med 4,5 eller sådan noget? Så siger jeg, det er simpelthen så dårligt, så det er godt. Det har jo virket i alle årene, kan man sige, og navnet, folk kan huske det. Så det er derfor, vi hedder 4,5, eller hed 4,5, ja. Det er fedt, for vi skal have noget med Bamse. Og så ved I vist godt, hvad det er for en, ikke? Louise? Jeg troede ikke på det, men... Hvorfor har Louise tilbage? Hun er farlig, men det er slet for hvad lov. Ja, hun vil rose, må de ryger kan lov. Hvorfor har Louise tilbage? Nu går jeg selv ud, og så han. Nu står jeg lige og stoler med mig. Jeg går op til den. Oh mamma mia, Tarzan, mamma mia, oh mamma mia, yeah. Mamma mia, du springer ud. Hey! Tida så sving, og vi får guden. Som en lille lys, hey, hey, som en stjerneløs. Og en armen, som en høn. Det er dejligste morgen i 100 år, og jeg lever. Verden åbner sig, og jeg åbner mig. Det er dejligste morgen i 100 år, og jeg lever. Baby, baby, yeah, yeah, yeah. Jeg vil mest savne fællesskabet. Det er 5 rigtig gode venner. Og selvom vi ikke sås super meget ud over øvelokalet og spillejobs, hvilket også var ret mange dage om året, jamen så er det bare helt unikt hver gang vi samles. Og vi skilles jo også som venner. Så der er ikke, og vi har stadig vores messengergruppe, hvor vi smider dumme opslag op til hinanden.
Så forbindelsen er ikke død, og det er fællesskabet og turene frem og tilbage i bilen, hvor der har været sjov ballade hele vejen, fra når man sætter sig i bilen til man kommer hjem igen. Det har simpelthen været så sjovt mange gange. Altså, det har været mange sjove oplevelser med mennesker og med bandet. Og sammenhold med musik, og vi kunne simpelthen, musikken gør, at vi kunne bare, altså når vi har en sammenhold godt, musikken kommer automatisk. Vi kan bare gøre tingene, som vi har lyst til. Så det er det. Det kommer til at savne, ja. Jeg tror, jeg vil savne, udover kammeratskabet, så vil jeg savne det at kunne glæde andre mennesker igennem musikken og opleve folk som respons på det, vi spiller. Og vi har brugt rigtig meget tid sammen, jo. Så vi kender hinanden efterhånden rimelig godt, jo. Så det kommer jeg til at savne. Fordi det skal vi jo ikke mere. Det har været hyggeligt at have haft de mange år, og det har været en fornøjelse. Det er jo gået meget godt, og det har været smadret hyggeligt. Og folk har været glade, og de har trukket mange mennesker. Jeg vil sige, at det vil blive så meget savnet, og det er Torvets bedste bane, der har stoppet i dag. Og det er meget vemodigt. Og det er det, vi ser frem til hvert år. Så det bliver ikke det samme næste år, uden 4 halve. I timer. Så sagde han, kan du ikke lide noget? Der er ikke nogen, der har råd til købe. Man kan ikke sammenligne økonomi af det. Nej, det skal man heller ikke. Ja! Du sidder bare her, mand. Så lad. Jeg har bare taget en top. Nej, jeg skal bare have sådan en blank, der det er fint. Jamen, det er fint. Han giver op. Han giver ikke mere. Han gider ikke mere. Skål! Tak for alle årene. Okay. Vi ses så. Jo, tak. Farvel. Hils. Det vil jeg gøre alle sammen. Alle sammen. Tak for kiksene, mine damer og herrer. Tak for denne gang. Fed aften.